Da Gud var ung, drømte han om at blive forfatter. Men Gud blev ikke forfatter. Gud blev psykolog, gift og fik 3 sønner. Vad säger Gud? Han laver sig op. Shit. Du är en usel liten människa, Uffe Blandstrup. Altså Mikkel, hvad er det her det egentlig drejer sig om? Mange ting. Pojkarna har faktiskt lite svårt att förstå vad det är som händer här. Och det har jag också. Jeg skal dø. Herre Jesus. Stop det. Herre, vær med vores familie i den her stund. Hold så din kæft! Der er noget ondskab, der har invaderet min krop. Så når du gerne vil nå, så synes jeg, du skal gøre det nu. Har I nogensinde fået et kram af Uffe? Måske er der bare aldrig nogen, der har givet Uffe et kram. Hold så op med det, Pjert. Nu er det nok. Jeg har besluttet at bekæmpe alt det onde med den stærkeste medicin, der findes. Ja! Pappa är i krig. I stedet for at elske i medgang og modgang, så gør det tirsdag og lørdag. Vi är en familj. Det är en bra sak att vara familj.